Vi har angiogenese, som betyder dannelsen af nye blodkar. Vi vil lægge ud med at forklare, hvorfor kræftcellerne og svulsterne har brug for blod. Kræftsvulsterne har brug for blod, da de gennem blodet får næring og ilt. Det er vigtigt for svulsten at have adgang til ilt og næring, da delingen af cellen kræver rigtig meget energi, og nyt væv skal forsynes med ilt og blod mere end det normale. På denne figur forklares der, hvordan en kræftsvulst skal holde metastaser i skak, da svulsten udsender angiostatin som et proteinstof. Når musen har denne svulst, så danner den i specielle tilfælde angiostatin, og det får metastaserne til at gå i hvile, og på den måde der holder svulsten altså kræften nede, som I kan se på mus nummer 1. Her har vi angiostatin, som bliver udbredt og udsendt i kroppen, og så kan man se, at der ikke er nogen metastaser, altså kræften er ikke blevet udbredt. Men når svulsten på musen så fjernes, så er der ikke længere noget sted, hvor angiostatin kan dannes, og de metastaser, der tidligere var i hvile, vil nu udvikle sig, og der vil dannes metastaser i kroppen, som ses på musen nederst. I kan se de her sorte prikker og svulster. Det her resultat og for forsøget, altså det kom helt uforventet og tilfældigt. Man havde ikke regnet med, at det her ville ske. Men heldigvis så er de resultater ført til et brag af forskning mod kræft i forhold til angiogenese. Ja, og det kræftsvulsten den kan, det er, at den starter angiogenese, fordi den har brug for ilt og næring. Og når kræftsvulsten mangler ilt eller sukker, så vil den udløse et nødsignal ved hjælp af vækstfaktoren VEGF, og det er signalet her. På endotelcellerne i blodkarrene, der sidder receptorer for VEGF, og det er VEGF receptor 1 og 2. Hvis et overtal af liganden VEGF den binder sig til VEGF receptor 2, så sendes der et signal om aktivitet, hvilket så ikke sker, hvis der i stedet bindes til et overtal af VEGF til VEGF receptor 1. Og det ses her, hvor VEGF den har bundet sig til VEGF receptor 2, det vil sige, at der kommer et signal, i modsætning til hvis den binder sig til VEGF receptor 1, så kommer der ikke noget signal om, at angiogenesen skal begynde. Men før angiogenesen den så kan sættes i gang, så skal endotelcellerne overbevises af angiopoietin 2, som er ligand til receptoren TIE2. Og når angiopoietin 2 den binder sig til TIE2, så blokerer det for angiopoietin 1. Og angiopoietin 1 det fastholder ligesom et signal, som stimulerer endotelcellerne, så de ikke går i apoptose. Og når disse signaler blokeres, så blokeres stimuleringen af endotelcellerne altså, som løsnes, så nye blodkar dermed kan dannes. Og der skal så altså 2 afstemninger til, før at angiogenesen kan starte. Det første er, at VEGF skal sætte sig på VEGF receptor 2, og dernæst så skal angiopoietin 2 så sætte sig på TIE2. Så det her det er den figur, der viser der danner angiogenese. Jeg vil så fortælle lidt om, hvad forskellen på et almindeligt blodkar er i forhold til de her blodkar, der dannes af svulsterne. De blodkar, der dannes af svulsterne, de adskiller sig fra almindelige blodkar på følgende måde. Det er, at en svulst, den vokser meget hurtigt, så derfor så vil den være i konstant iltmangel. Og derfor så vil man faktisk ofte se, at de celler, der er inde i midten af svulsten, de faktisk ofte vil være døde, fordi de mangler ilt og næring. Da cellerne de mangler det her, så begynder de altså at producere VEGF for at danne nye blodkar ved tilstedeværelse af ANG2. Og det vil altså sige, at kræftsvulsterne, de selv sørger for at producere de nødvendige stoffer til angiogenese. Og dermed så har de hele tiden adgang til ilt og næring. Kroppen den vil så forsvare sig imod den her pludselige produktion af ANG2, fordi at hvis ANG2-koncentrationen den er meget høj, og der ikke er noget VEGF til stede, så vil endotelcellerne begå selvmord, og det her det stopper så tumoren eller svulsten og sender den på tilbagetog. Det er så den her konstante overproduktion af ANG2 og VEGF, der gør, at tumorer de ser helt anderledes ud i forhold til normale blodkar. Og hvad kan den her viden om blodkar bruges til?
Altså man kan muligvis udnytte forskellen ved almindelige blodkar og blodkar som forsyner kræftceller. Fordi kræftcellerne de er konstant danner Ang2 og VEGF. Er endotelcellerne i disse kar mere løst bundet sammen med hinanden og omgivende væv. Altså hvis man kan ramme præcis disse specifikke endotelceller, så kan man behandle flere gange, uden der udvikles resistens i modsætning til blandt andet kemoterapi. Og efter opdagelsen af, at angiostatin de får blodkarrene ved svulsten til at kollapse, så har man forsket og fået ny viden om, hvordan kræft skal behandles. Altså der forskes blandt andet i, hvordan man kan hæmme VEGF i svulsten, så den høje koncentration af Ang2 får endotelcellerne til at gå i apoptose. Men der er mange problemer i forhold til at nå ud til et specifikt sted i kroppen, uden hele kroppens VEGF-dannelse påvirkes. Og det har vist sig, at thalidomid, det som også tidligere har været brugt til kvalme under graviditet, og som også har medført fosterskader, de svækker angiogenesen, da det modvirker vækstfaktor som VEGF. Og sammen med kemoterapi, så kan thalidomid, det kan være en rigtig stor hjælp i behandlingen af visse kræftpatienter. Så har vi valgt at sammenligne to behandlingsformer, altså hvor man behandler med kemoterapi, og hvor man så behandler med det her antiangionetiske stof. Og ved indsprøjtning af kemo, som er den øverste række heroppe, der vil resistente celler, de vil altså overleve, og derfor så fortsættes der med kemoterapien. Men det vil så gøre, at svulsten den bliver resistent, og så derfor så vil kemoterapien, den vil altså ikke virke længere, da at man er blevet resistent over for det her. Hvis man derimod, som hernede i den nederste række, vælger at indsprøjte det her antiangiogenetiske stof, så vil det virke på de omkringliggende celler, sådan at kun få celler overlever, og behandlingen den kan altså fortsætte, da cellerne ikke når at blive resistente ved andre metastaser, og på den her måde så kan kræften altså holdes nede. Så har vi valgt at sammenligne med kræft i svælget, som også kaldes for Pharynx-cancer. Og det er en kræftform, der oftest bliver behandlet med strålebehandling, men det er også nogle gange kombineret med kemoterapi. Men kemoterapi, det er meget hårdt for svælget, da det går ind og sætter sig på endotelcellerne, og der på den måde så påvirker hele fordøjelsessystemet. Derfor så vil man altså helst gerne undgå at bruge kemo i svælget, da det her det kan lede til mange andre problemer. Hvis man i stedet for kemo så brugte det her antiangionetiske stof som behandlingsmåde, så vil man altså undgå, at behandlingen gik ud over fordøjelsessystemet, da det er en meget mildere måde at behandle med det her antiangionetiske stof i forhold til med kemo. Det gør man ikke endnu, fordi at man ikke helt har fundet frem til, hvordan. Eller altså, det stof vi har læst fra det er 2003, så det kan godt være, at man har nået at gøre det nu, ikke? Men i det stof vi har læst, der har man ikke fundet ud af, hvordan man skal gøre det på mennesker endnu. Nej, okay. Ja, og en årsag til Pharynx-cancer, det er hyppigst for højt forbrug af tobaksrøg og alkohol. Men udover disse årsager, så kan kræften også blandt andet skyldes HPV, som er en virus, der sætter sig på slimhinderne omkring kønsorganer og immunsvældet. Og risikoen for at få HPV-positive kræftsvulster i svælget, det stiger med hyppigheden af oralsex. Og til gengæld så har folk med HPV-positive kræftsvulster større chance for, at strålebehandlingen så virker. Og det skyldes til dels, at folk med HPV-positive svulster er yngre, end folk hvis kræft skyldes tobak eller alkohol. Og dels er de HPV-positive svulster mere strålefølsomme. Yep.